Viby, det har, altså det har været en, det har været fedt, for det har været custom made for alle. Man tog ligesom en snak i starten om, hvad man kunne og hvad man ville, og hvad for noget musik man gerne ville spille, og så tog man ligesom derfra. Så der var plads til alle, og der var også plads til at forbedre sig. På Øvrig Musik i år har det været rigtig fedt, på grund af, at man møder en masse mennesker, som man aldrig har mødt før, som alle sammen har den her interesse for musik, som du selv har. Og sammen laver I bare noget, der er rigtig fedt. Man er sammen med mennesker, som der vil det samme, som du vil, og som altså, går lige så meget op i musik, som du selv gør. Det har været super fedt. Det er så rart at møde folk, som på en eller anden måde gerne vil det samme. Også i forhold til niveau. Jeg har udviklet mig helt ekstremt på mit hovedinstrument. Altså gitaren, før jeg kom her, havde jeg ikke spillet elgitar. Jeg havde aldrig spillet i band før. Man har nået rigtig meget på så kort tid, synes jeg. Så det har været rigtig fedt at være på musik. Jeg har både kunne synge og spille klaver, og der er også andre, der har kunne spille en hel masse andre instrumenter. Så der har ligesom været plads til, at alle kunne spille, og alle fik sit shine.